Video. Jeg tænkte på, at det er måske ikke alle mennesker, der ser alle videoer om morgenen, når jeg starter med at lave videoen, så vil jeg lige hilse på alle. Men ja, jeg kører lige nu med flikkelvognen, men så er det store spørgsmål jo, hvad der skal i. Og det kan jo være alt nu om dagen, vi høster og snitter og laver alt med den vogn. Men vi skal ud og snitte nu her. Jeg tror, vi skal have omkring 100 hektar. Det er lige en 50 hektar græs, vi ikke tog ved sidste slet. Og så er der også cirka 50 hektar, vi snitter hele tiden på, hvor vi så tager det slet af det græs. Men det er lige nu, at det er 28 under Bastoborgen, der kører under snitteren, så er det mig næste gang. Der kan vi lige få det med. Der er sgu rimelig godt lavbord nu her. Det kan faktisk godt være, jeg tror han i hvert fald er. Gerade aus und dann links rum. Kører vi sgu ikke så hurtigt. Nogle gange der kører vi jo 20-25 helt over på nærmest 30 km i timen, når vi sætter græs. Men den går sgu ikke der. Her kører vi kun 5-10 km i timen.
normalt, men nu her, hvor jeg er i gang med at høste igen lupiner og vorvede, som er blevet skålagt. Men vi kan se, ja, for det er jo kun lige små 1,5 meter, som er det blevet skålagt på. Så har vi sat, ja, vi har måske 3,5 meters akshæver foran i midten, så vi så kan få det løftet op og få det ind. Det kører sådan set og fint nok. Vi skulle egentlig have haft sådan en pick-up, men jeg ved ikke, om vi får den alligevel, eller om hvad det bliver til. Men indtil nu, der kører det faktisk ok. Vi er bare kommet i gang. Det er lidt fugtigt også for, men nu kører vi bare, og vi kan blive færdige en gang. Vi skal helst blive færdige med alle marker med lupin og vorved på inden i aften, for der kommer der nok noget vand. Det håber jeg, vi er. Det tror jeg. Det vigtige er lige nu, at man kører samme retning, som skovlæggeren har kørt. Så der er nogle gange, skal vi lige springe ind over, og vi skal i hvert fald lige holde lidt øje med. Det er sgu noget nemmere at køre den retning. Det er vigtigt, at vi kommer lige på. Man skal altså ikke dreje. Man skal ikke tage den af. Så kan vi bare lade den. Nej, som jeg sagde, som vi vil sige, det er vigtigt, at man kommer lige på. Så man kommer lige ind i det. Fordi jeg tror også, at de aktiver, de er så langt ned på jorden, det er ikke så godt, at de drejer. Så har de jo nemmere ved at få det op, når de kører lige. Så kører de jo faktisk i samme retning som såbakken også. Jeg holder øje med der, hvor skovlæggerne har kørt de hjulspor. Der kan jeg se, hvilken vej kornet eller hvilken vej det i, hvad skal man sige, strået eller stuppen, den er bøjet ned. Vi kan se, hvilken retning den kører. Og nu er jeg bare lige bakke lidt, drej lidt til siden. Det tager 90% af alle gange, det stopper. Det er jo dejligt. Så en lille streng her, så Eintas kan sige 9 tons per hektar. Det passer så ikke helt, fordi at to skarf fra skovlæggeren er stadig bredere end Eintas, man skærer på, kan være normalt. Så man skal lige trække lidt fra. Men hvis det så bare er en 7 tons eller 6 tons, så er det helt ok. Når vi tipper af,
som i den lade, som vi gør her, så er det jo taget højere hen mod midten. Så det bliver altid til hver i samme sted, så fordeler jeg bare lige, når jeg er hjemme her en gang imellem. Det går også fint nok. Så ligger det ovenpå, hvad kalder man det, det er plantørri, vel? Så er der sådan en reste i gulvet, som ja, der kommer luft ud af. Hvis man har stablet højere op, så kunne jeg bare hele tiden have skubbet op, men det kan jeg sgu ikke lige, når det ikke skal være så højt. Så jeg bliver nødt til bare at tage en skål på en gang, men man må lige flytte den. Det skulle jeg gerne spørge. Det er sgu vigtigt, at det bliver lavet ordentligt også, så det ikke lige pludselig står ikke at kunne skubbe det, eller have skal køre det ud, eller et eller andet bord. Lidt af hjørnet her fri, der hvor man tipper af, så er det lidt nemmere. Jeg vil bare direkte videre hen i 28'eren. Fordi, ja, nu ved jeg ikke lige, hvordan jeg klipper det her sammen, men jeg fik lige lavet nogle klips i morges, der fik jeg lige kørt lidt græs fra, nemlig, for vi snitter samtidig med, at vi høster. Sådan, så vi kan få flest mulige mand i gang. Jeg hælder lige lidt olie på den her, lige til... Den bippet skulle lige, når man er ved at have kornvognen helt op. Så har han lige fået lidt. Nu hænger den skærm igen her. Hold kæft, man. Nå.
olie. Det tjekker vi med at trykke på escape-knappen. Så kommer det frem. Det er lidt over halv. Det er vist fint. Det er irriterende med den skærm der. Så lige om lidt så genstarter den sikkert. Jeg ved ikke, hvad det er. Både den her 720'eren og den 1936, den er begyndt at gøre det med skærmen. Og det er bare startet lige her for 2-3 uger siden. Og så er der sket et par gange siden der. Den ene gang, der holdt jeg og skulle tippe korn af nede ved... Ja... I samme sted nede ved Danish Agro. Så kunne jeg kunne simpelthen ikke få tippet af, fordi jeg kunne ikke bruge den skærm, og jeg skulle lige have justeret nogle ting. Så det var lidt træls.